Flemming, tillykke med guldmedaljen. Suverænt gået. Tak. Sidst vi snakkede sammen, der sagde du, at det her med landsholdet, det var det, der kunne motivere dig til at blive ved. Har det været slidt værd? Ja, det har det. Helt afgjort. Det har simpelthen været så fedt. Altså, vi står her med guldmedaljen nu, og det har bare været det hele værd. Det har kostet lidt, men det har absolut været det værd. Det har også været så fedt. Ligner det noget, du har prøvet før? Ja, det gør det, men det her det er endnu større. Det at være en del af det her landshold her, det er kæmpestort. Altså det er, der bliver sådan skrevet lidt historie i dag, synes jeg. Og det er rigtig, rigtig fedt at være med til. Helt vildt. Hvordan var det at være sådan en halv med 4.000 mennesker, der bare var ellevilde? Det var faktisk slet ikke til at beskrive. Altså det gik lige i hjerteknuden. Det gjorde det. Det var helt vildt fedt. Tak for den gode oplevelse. Det gjorde det.